TV-serier som 1864 og Badehotellet har sat Danmark på kortet som filmdestination. Men i overvis har danskerne rent faktisk rejst ud af landet for at opleve en del af filmens særlige magi. Da serien blev populær med første sæson, at man begyndte i metroen og kunne se folk sidde og læse den og sådan noget, der havde jeg sådan lidt et nostalgiforhold, der havde jeg ligesom været 5 år inden, ikke? Så det var egentlig lidt sjovt. For danske Dennis Knudsen er der noget helt særligt over serier. Som andre danskere er han stor fan af den amerikanske fantasy-serie Game of Thrones. For mange år siden var jeg i USA, og så ledte jeg helt tilfældigt på Amazon efter nogle bøger, som jeg ville købe, mens jeg var derovre. Og der var Game of Thrones-bogen. Så startede jeg egentlig på den på et fly hjem fra USA, hvor jeg ligesom havde 6 timer ud i et, jeg kunne læse. Og var bare hooked fra starten, hvis man kan sige det sådan. Game of Thrones er en af verdens største serier, der til nogens overraskelse ikke optages på et filmsæt i Hollywood, men i naturrige omgivelser i blandt andet Nordjylland. Og det får flere fans til at bytte charterferie ud med oplevelsesrejser for at opleve de forskellige lokationer, som skuespillere og filmholdet optager på. Man har altid den her fornemmelse, når man læser noget, at det ville bare være mega fedt, hvis det blev filmatiseret efter ens hoved. Og det synes jeg, de har været rigtig dygtige til. Ikke? Men helt klart, jeg synes, de har gjort et kanonarbejde. Og nu har fans endnu en god grund til at rejse til Nordjylland og besøge de mange filmlokationer. Stormen Gertrud, der havede i januar 2016, gik ikke kun ud over Danmark, men ramte også Nordjylland hårdt. Stormen væltede flere store træer, der var en stor turistattraktion. Træerne var nemlig brugt som filmsæt i Game of Thrones, men nu får de lov til at leve videre i seriens univers. Over 10 uger forvandlede indbyggerne de væltede og legendariske træer til smukke døre inspireret af Game of Thrones. Nogle af de bedste illustratorer i verden fik til opgave at tolke hvert afsnit i successerien og transformere det ned i træet. Hver uge blev de færdige døre placeret på den lokale pub i nærheden af en lokation, hvor Game of Thrones bliver filmet. Jeg kunne godt finde på at rejse til Nordjylland for at opleve det. Og der er noget specielt i det med, at man ligesom føler, man har været der før, og man genkender nogle af de ting. Der er noget natur der, som måske man ikke lige havde forventet af Nordjylland, som serien jo ligesom har fået frem. Man sådan har set det tilpas mange gange til, at man bliver sådan lidt, det er lidt specielt det her. Jeg har været her før, men jeg har ikke været her før. En undersøgelse foretaget af analysebureauet TCI viser, at op mod 40 millioner turister verden over årligt udvælger sig deres rejsemål på baggrund af film og tv-serier.